den kom fra. Sensor på og to motor. En tryksensor, en gyrosensor, en ultralydsensor og en farvesensor. De to motorer, vi har sat på, det er en til kloen, og så en til vores hale herom, som gør, at den kan dreje rundt. Noget ekstra, vi har sat på, det er sådan set bare vores hale og de her vinger. Og så har vi to flag, og så har vi nogle holdeting her i hver side. Vi har så valgt programmet om multitasking, og det handler sådan set bare om, at vi kan få vores robot til at gøre flere forskellige ting på én gang. Og det første, vi har sat den til at gøre, det er, at den får et ansigt. Bagefter så har vi sådan set bare gjort, at den kører lige ud, og det bliver den ved til, indtil den rammer en væg, eller 10 cm væk fra en væg. Så bremser den så, bakker, og så drejer den, og så det gør den bare igen og igen og igen. Det her hernede, det betyder, at halen på robotten, den bliver ved med at dreje rundt hele tiden. Og det her betyder, at tasterne får en gul farve. Ja, det er så vores program. Og det vi gør, det er, når robotten er 10 cm fra en væg, så bakker den. Så drejer den, og så kører den bare videre. Og multitasking gør, at halen kan dreje rundt samtidig, og at vores knapper lyser.